Har du nogensinde vågnet med tanken om, at du i dag vil stå over for en livstruende situation? Ja, det har jeg heller ikke. Jeg vil ved med, at de fleste mennesker slet ikke tænker over, at de kan være i fare. Men du ved nok, at man ikke kan forudsige, hvornår eller hvor ens liv vil være risiko. Og det kan ske, når der ikke er nogen i nærheden til at redde dig. I sådan nogle tilfælde bliver du selv nødt til at være din egen helt. Så derfor er det helt afgørende at lære nogle grundlæggende sikkerheds- og overlevelsestricks. Så i denne video tager vi et kig på 20 simple tips, der kan redde dit liv. Husk at se med til slutningen for at vinde et shoutout, men lad os så komme i gang. Tip nummer 1. Brug aldrig blegemiddel og rengøringsmidler, der indeholder ammoniak på samme tid i samme rum. Deres dampe vil blande sig i luften og danne en giftig gas kaldet kloramin. Den kan alvorligt skade dit helbred og føre til vejrtrækningsproblemer. Husk, at ammoniak er en helt almindelig ingrediens i vinduesrengøringsmidler. Tip nummer 2. Lugten af urin eller fisk i hjemmet uden nogen åbenlys grund bør få alarmklokkerne til at ringe i dit hoved. Det er ikke fordi du har en fisk, der ikke kan holde sig. Der er større chance for, at det betyder, at de elektriske ledninger måske er ved at smelte, hvilket kan føre til brand eller endda en eksplosion. Sluk for strømmen, indtil du finder ud af, hvad der foregår. Tip nummer 3. Prøv ikke at efterlade en pande eller frityregryde uden opsyn. Men hvis du gør det, og din madolie bryder i brand, må du ikke forsøge at slukke ilden med vand. Det vil kun få flammerne til at blusse op. Sluk i stedet straks for varmen og dæk panden med en fugtig klud eller et låg. Det vil kvæle ilden ved at fjerne ilten. Alternativt, hvis ilden stadigvæk er lille og håndterbar, kan du hælde en håndfuld natron eller salt på. Det vil nemlig kvæle flammerne. En brandslukker til køkkenet kan også være nyttigt her. Tip nummer 4. Hvis din bil går i stå midt på en jernbaneoverkørsel, og et tog nærmer sig, så forlad køretøjet så hurtigt som muligt. Derefter skal du løbe væk fra sporet, men i retning mod det kommende tog. Hvis du løber i samme retning som toget, kan du ende i vejen for vragdele fra din bil, og du bliver nødt til at dukke dig for flyvende store dele. Tip nummer 5. De mest almindelige symptomer på hedeslag er kvalme og svimmelhed. Men hvordan kan du være sikker på, at det er et hedeslag, når disse symptomer er så almindelige for mange andre problemer? Jamen, du skal bare spise noget sødt, som en sukkerknald eller noget slik. Hvis det smager forfærdeligt, skal du straks søge lægehjælp, for du har nemlig fået et hedeslag. 75% af jer, der ser mine videoer, er ikke abonneret. Det betyder, at I ikke har glip af spændende videoer som denne, så subscribe dig lige. Du får fede videoer hver uge, det er helt gratis, og så kan du altid ombestemme dig. Tip nummer 6. Forestil dig, at din bil sidder fast langt væk fra civilisationen, og du har ikke nogen telefon eller radio til at tilkalde hjælp. I dette tilfælde kan et simpelt reservehjul redde dit liv. Når det brænder, vil det producere tyk sort røg, der kan ses på kilometers afstand, og chancerne er, at nogen vil opdage dit nødsignal. Men husk det her. Gå aldrig langt væk fra din bil. Alt for ofte finder redningsfolk uskadte og forladte køretøjer, mens førerne, der forlod dem for at søge efter hjælp, ikke overlevede. Tip nummer 7. Du har sikkert hørt, at lynet ikke slår ned det samme sted 2 gange i træk, men det er faktisk en misforståelse. Sandsynligheden for et nyt nedslag er ret høj, derfor bør du holde dig væk fra det sted, der allerede er ramt af lyn. Den sikreste mulighed er at lægge sig ned i en dal i jorden, da lynet har en tendens til at ramme højere områder. Slip af med alle metalgenstande og din mobiltelefon. 3-4 sekunder før lynet slår ned, vil du kunne smage en metallisk smag i munden, og dit hår vil rejse sig. Sæt dig straks ned, samle hælene og læg hænderne på knæene. Tip nummer 8. Hvis du har en mistanke om, at en genstand kan være strømførende, men du bliver nødt til at tjekke det, så rør den med bagsiden af hånden. På den måde, hvis din mistanke er korrekt, vil du få stød og kunne trække hånden tilbage. Men hvis du rører ved genstanden med håndfladen, vil strømmen få din hånd til at knytte sig, og du vil ikke kunne give slip igen. Tip nummer 9. Du kan begå en dødelig fejl, hvis du følger den populære myte om at suge gift ud af et slangebid. Det samme gælder for at lægge forbindinger eller noget koldt på såret, eller at brænde det. Det du skal gøre er at give den sårede person et antihistamin, få dem til at drikke meget og straks tage dem på hospitalet. Rør aldrig ved området omkring såret, fordi ellers vil giften sprede sig meget hurtigere. Tip nummer 10. Hvis du ringer til en alarmcentral, skal du først og fremmest give din adresse. Først derefter bør du forklare årsagen til dit opkald. På den måde vil operatøren allerede vide, hvor hjælpen skal sendes, selv hvis noget eller nogen tvinger dig til at afbryde samtalen. Tip nummer 11. Hvis du bliver desorienteret efter at have dykket og ikke kan finde ud af, hvilken vej du skal svømme for at komme op til overfladen, så pust ud. Boblerne vil altid stige opad, og dem skal du blot følge for at slippe op. Tip nummer 12. Enhver rift eller bid fra et vildt dyr kan føre til rabies. Inden for 10-15 minutter efter hændelsen bør du grundigt vaske såret og skynde dig til et hospital. Hver efterfølgende time reducerer dine overlevelseschancer. Rabies er en dødelig virussygdom, som er næsten umulig at helbrede, hvis der går for lang tid efter kontakt med et smittet dyr. Tip nummer 13. Hvis du krydser vejen og ser en skarp solrefleksion i forruden på den modkørende bil, er der stor sandsynlighed for, at føreren ikke kan se dig.
Lad bilen passere, selv hvis du ifølge færdselsreglerne havde forkørselsret. Tip nummer 14. Hold altid for næsen, når du hopper i en sø eller dam fra stor højde med fødderne først. Vandet kan være fyldt med farlige encellede organismer, og den mest skræmmende blandt dem alle er noget, der kaldes hjerneædende amøbe. Hvis du ikke holder for næsen, kan den her amøbe trænge ind i din næsebor med en kraftig vandstrøm. Derefter kan den nå din hjerne, og som navnet antyder, ender det ikke godt. Hvis du derimod sluger denne encellede organisme, vil den slet ikke skade dig. Tip nummer 15. Hvis du befinder dig i en situation, hvor du kan komme ud af din bil gennem vinduet, så tag det tungeste du kan finde og sigt mod kanterne af glasset. Ikke midten. Vinduer er nemlig mest sårbare i hjørnerne. Tip nummer 16. Det lyder måske mærkeligt, men en vandflaske kan faktisk starte en brand, hvis den ligger i direkte sollys længe nok. I dette tilfælde fungerer flasken som en linse, der samler varmen et sted. Efterlad aldrig flasker i en bil på en solrig dag, og hold dem væk fra vinduer derhjemme. Jeg har også lavet flere tips, der kan redde dit liv, så husk at tjekke dem ud bagefter. Tip nummer 17. Hvis du står ansigt til ansigt med en tornado, og det ser ud til, at den hænger over det samme område, bevæger den sig sandsynligvis mod dig. Vælg en lodret genstand og fokuser på den. Hvis tornadoen ikke bevæger sig til venstre eller højre for den genstand, du har valgt, betyder det, at den enten bevæger sig mod dig eller væk fra dig. I den her situation burde du ikke tage nogen chancer. Løb til siden ud af dens bane. Tip nummer 18. En metallisk smag i munden, mens du er i en stor vandmasse eller i en swimmingpool, er et faresignal. Det betyder, at der er et sted i nærheden af en elektronisk kortslutning. Kom straks op af vandet. Hvis du rører ved kilden til kortslutningen, ja, så er det ikke uden grund, man taler om at blive stegt levende. Tip nummer 19. Hvis din bil skrider, kan du genvinde kontrollen ved at dreje rattet i samme retning som udskridning i stedet for mod den. Derudover er risikoen for, at en bil vælter mindre i dette tilfælde. Men det vigtigste er, træd aldrig hårdt på bremsen. Tip nummer 20. Det er ganske vist ret usandsynligt, at du en dag vil synke ned i kviksand. Men hvis det sker, skal du først og fremmest smide alle dine ejendele væk for at gøre dig selv lettere. Det skal du gøre, mens du tager små skridt tilbage mod fast grund. Hvis du allerede er sunket ned til livet, skal du forsigtigt lægge dig op på ryggen, som om du vil flyde på vandet. Det vil fordele din vægt og hjælpe dig med at holde dig oven vande. Derefter skal du begynde at bevæge dig mod en bred eller en kyst, meget langsomt og kun ved hjælp af dine ben. Lad være med at skynde dig, fordi den her proces den tager ofte timer. Men nu har du muligheden, hvor du kan vinde en shoutout. Først skal du lige give et shoutout til vinderen af sidste videos quiz, og det er Jenso. Tillykke Jenso, du har besvaret alle spørgsmålene fra sidste video rigtigt og får nu din plads i denne video. Jenso har ingen videoer på sin kanal, men de har stadigvæk vist, at de ved en hel del om farlige YouTubere. Så giv dem en stor hånd, og husk, at I kan tjekke deres kanal ud med linket i beskrivelsen. Men hvordan vinder man en shoutout i den næste video? Jo, det er simpelt. Du skal bare skrive, hvilket tip du synes var mest nyttigt eller brugbart. Skriv det ned i kommentarerne, og så vælger jeg en tilfældig person og giver mig et shoutout i den næste video. Like og subscribe for at gøre dine chancer om at vinde 3 gange større. Det bliver i hvert fald meget lettere at vinde, og så støtter det kanalen utrolig meget. Men ellers var det alt for denne gang. Jeg håber, du har nyttet sig med, og så ses vi i den næste utrolige video.